tage fat på det. Og vi begynder selvfølgelig med starten. Og læg mærke til, at Bernhard Christensen i melodien reflekterer den rotationsbevægelse, som ligger i teksten. Jorden har vendt sig en omgang. Hvordan gør han det? Det gør han ved anvendelse af trioler. Det giver dem den her rotationsfornemmelse. Vi tager det første stykke. Han sig en omgang i sin store himmelseng. Hvide skyer, våde træer, enkle stille fugle fløj. Solen går først over Sjælland, så blev Fyn og Jylland ramt. Vindmotors vingefang reflekterer glimt på glimt. Så får vi med klaveret nu. Vendte sig en omgang i sin store himmelseng. Hvide skyer, våde træer, enkle stille fugle fløj. Solen går først over Sjælland, så bliver Fyn og Jylland ramt. Vindmotors vingefang reflekterer glimt på glimt. Trimmet og tram, siden er for længst i gang. Jern slår mod sten, krudtofter, dagens begyndende sang. Hjernen er gal, hundenes klam, ellelige med kildevand. Natten kan regne, tagternes takt af dagens begyndende sang. Jamen, I kan jo næsten. Er der nogen, der ikke kan? Nu er vi kommet halvvejs igennem. Nu skal I slå alle hæmninger løs. Fordi nu skal I synge da. 1, 2, da. Lyt, syng som en ønser selv. Lyt, vågn dog, glæde dog. Hvis så glemme de gamle sag. Alt har de sagt, noget må have været forkert. Morgen er ny, ren og forgyldt. Begynd nu dagen med sang. Vi får en forfra nu. I sin store himmelseng. Solen går først over Sjælland, så blev Fyn og Jylland ramt. Vingesum, glimt på glimt. Lille Jungers bum, skramlen og tramp. Stille er for længst i gang.
med sig. Hver gang jorden gik rundt om sig selv, jammer den i mareridt. Sjælen var lige over lige, legenden med sig. Da, husk, glem, husk det nu, glem det så hvor. Livet er kort og skidt, hvis så, men det er mit og dit. Blodet var i går, skrab bliver i dag, tiden er forrygt og vrang. Morgen er ny, ren og forgyldt, begynd du dagen med sang. Nu kan vi se. Nu kan vi høre fra igen. Jeg har et lille krøjt til min livsfortælling, som vi har været så elskværdige at lægge øre til. I et af sine Svendborg-digte skriver Brecht: Cæsar slog Gallerne. Havde han ikke i det mindste en kok med sig. Vi kan også være mere aktuelle og sige, at Christian den 4. byggede Børsen. Han alene? Selvfølgelig ikke. Historieskrivningen rummer en lang række urimelige forkortelser. Og det gælder ikke mindst den fortælling, jeg har præsenteret for jer. Der er så mange navne, ansigter og skæbner, som er blevet forbigået og ikke har fået den plads, de fortjener. Det gælder rigtig mange venner og bekendte, og ikke mindst de mange kolleger, lærere og praktiske medarbejdere på Testrup Højskole. De har været med til at løfte stedet og gjort det til et enestående arbejds- og levested for min familie og mig, og for tusindvis af elever på højskolen. En højskole er ikke noget one-man-show. Jeg skylder dem alle stor tak. Vi har ikke slået Gallerne sammen, men vi har flyttet nogle hegnspæle i højskolehistorien og gjort en forskel. Jeg har tidligere sagt, at en højskole er overflødig, indtil det modsat er bevist. Alle de mange unævnte har været med til at bevise højskolens eksistensberettigelse. Det vil jeg gerne takke for af hele mit hjerte. Og selvfølgelig også en tak til Lise og Thorstein for invitationen til at komme her og holde mands mine foredrag. Og så til sidst, tak til alle jer tilhørere, som har holdt ud hele vejen. Den tålmodighed, den er helt uforståelig. Mange tak.